er jeg dog lykkelig. Bare det at sige, jeg elsker dig. Og videre, du og jeg. Du var altid i mine tanker. Og du i min drøm. Kilden. Kom. Mere. Ikke af gang. Hvad så? Drik. Hør, hvor det visker. Det er græsset, der nynner. Hvad nynner det? En sang om os to. Sangen om din kærlighed. Og om din. Martin. Tag mig fast indtil dig. Tag mig og gør mig lykkelig. For alt ondt og fare på denne dag, at vi må vandre sømmeligt og tryggeligt for dit åsyn. Højlovet være dit navn i alle evigheder. Amen. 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 Må jeg læse et stykke videre af højsangen? Ja, med glæde. Således talte Sarans rose til sin ven. Dejlig er du, som min sjæl har kær. Som et æbletræ blandt skovens træer er du. I din skygge vil jeg sidde. Jeg tror, vi har hørt nok for i dag. Holder du så op? Lede kvindfolk. Jamen farmor dog. Ja.
Det mener jeg. Martin, hvor har vi dig? Du er kommet så langt fra os. Både fra mig og din far. Du må love mig at tænke på din far, at du ikke volder ham sorg. Og Martin, vil du ikke? Jo. Farmor er der ikke god. Hvad gør det? Bare du er god imod mig. Bare du elsker mig. Anna, hvad skal det blive til med os to? Kys mig. Jamen så kysser jeg dig.